Må jeg? Ja, nu må du gerne. Evig glas fik rudekær, mønte hos Søners, der lå en nej, kom tager den vær. Så løb hun manglede hun regne, hvad så du svoede her, så løb hun banke, råbe hun højt, kom ind, for tøjen og regnevejr. Det er færdigt. Er der ikke flere vers? Nej. Sad de så ikke begge to og lå? Nej,